For satan. Hold kæft, Kelly. Luk røven, Hansen. Pisse skid. Lort. Lort. Pisse. Det er røvsygt. Fucked up. For helvede. For helvede. Fede læst. Hvad fanden er det sgu da også? Sgu da ikke. Satan. Fanden så også. Fuck you. And fuck you. Fuck! Fuck det fucking lakke! Fuck! For meget skal du have for at holde kæft?